Production. Yo dudes, det er King Coop her. Jeg vil spille en Let's Play Minecraft Hardcore. Ja. Jeg starter på YouTube her i dag, så håber I tager godt imod mig. Hvad kan jeg sige, at ja. Fordi jeg spiller Minecraft Hardcore lige nu, fordi at jeg synes min Minecraft det er ikke særlig fedt. Det er kedeligt, og der er ikke nogen udfordring i spillet. Og I sidder nok og tænker, det er der egentlig jo. Men det er der jo egentlig ikke. På en måde, fordi hvis du dør, så lever du alligevel op igen. Hvad er udfordringen så ved det? Det er at bygge et hus og sådan noget. Ja. Hvad mere? Overlev? Ja. Du kan bygge et hus, du kan bo inde i din fucking dør. Det er et hus der hele natten lang. Du kan sove om natten. Zombies eller noget som helst skal ikke komme ind i din dør. Så du bare sidde ude for en, eller indenfor og kigge på zombien og bare grine af ham. Det er sådan fedt ved hardcore er, at zombien faktisk skal ødelægge døren og komme ind til dig. Ja, jeg synes bare at hardcore det er generelt federe. Jeg spiller da også almindelig Minecraft, det gør jeg da. Sådan online, sammen med kammerater og sådan noget. Men hardcore det gider ikke sådan spille online, fordi ja. Selvfølgelig vil jeg gerne spille med venner, det er jo ikke det. Men der findes bare ikke nogen særlig gode hardcore Minecraft server. Derfor spiller jeg bare survival. Eller single. Hvad man skal kalde det. I hvert fald, jeg er ny på YouTube her. Ja, jeg vil spille nogle spil, og ikke kun spille. Jeg vil alt muligt andet. Gøjl og sådan noget der. Film og alt muligt fucked up. Så håber jeg selvfølgelig, at jeg kan få det til at grine. Det er nok det min plan det er. At få folk til at grine, og så få mig selv til at grine. Ha' det sjovt, og også sådan lidt ligeglad med haters. Det er sådan, det kan rende mig lidt. Dem har jeg nok af i forvejen, så hvorfor ikke få nogle flere? Tænker jeg også bare lidt. Ja. Jeg kan sige. Mundlam. Det går galt der. Jo. Hvis jeg har nogle idéer om, hvorfor nogle spil jeg skal spille, eller hvad jeg nu skal lave, eller sådan noget der, så kan vi lige smide i kommentarer. Det skader jo ikke. Og skrive sådan en jo. Det tager jo lige 2 sekunder jo. Eller 5 sekunder. Kom hvor hurtigt med at skrive. Nå, lige meget. Jeg er en random person, synes jeg selv. Ja. Ting, der... Altså seriøst ting, kan jeg ikke tage seriøst. Det kan jeg ikke. Jeg synes alt det er fedt. Alt det er sjovt. Alt det man kan grine af. Jeg synes ikke der er noget alvorligt i livet. Altså døden. Det er ikke fordi det er alvorligt med døden. Det er skæbnen. Hold det kæft. Hvad er den dytte udenfor? Hold det kæft, fik sjovt. Men i hvert fald. Jeg er ikke bange for den. Eller jo. Jeg er da sgu bange for noget. Det er alle mennesker jo. De tager bare ikke indrummet. Ja, det er bare ikke sjovt. Nå. Min let's plays vil kun blive cirka omkring kvarter. For det gider jeg ikke mere. Så jeg laver noget andet også. Jeg gider ikke kun at sidde og nørde hele dagen lang. Så ja. Jeg laver jo kun let's play, det gør jeg ikke. Jeg laver også nogle andre videoer og sådan noget. Men ja. Som sagt, jeg er ny på YouTube, så jeg har nok ikke lige nogle store, eller største fans lige pt. Jeg håber selvfølgelig, at jeg får nogen, der vil se på mig, eller høre på mig, hedder det jo. De kan jo ikke se på mig. Ja, jeg snakker lidt fucked up lige nu. Jeg snakker bare ude i blå luft. Ja, det er også det der med på YouTube, man skal sidde og snakke til et kamera, det er sådan lidt eller sidde og snakke i mikrofonen, det er lidt mærkeligt, du ikke har nogen snak med. Så skal faktisk sidde og snakke med dig, men du kan faktisk ikke høre mig endnu, før du har set videoen. Men du vil ikke snakke tilbage, så er det faktisk dumt. Det er mærkeligt. Det føles i hvert fald som du er dumt. Ja, videre. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om. Hakke, træ. Træ. Jo, Minecraft, det er jo ikke lige fordi Minecraft det er det fedeste spil at sidde og lave let's play med. Minecraft det er sjovt nok, det er underholdende nok lidt. Men nogle gange kan det fandme også blive fucking kedeligt. Ja, det jeg sidder og spiller lige
allermest, det er Garry's Mod. Nej, det er nu værre. Okay, fuck dig. Nå. Garry's Mod er et virkelig fedt spil, synes jeg. Det er sjovt underholdende. Jeg spiller Dark RP, fordi jeg synes Dark RP det er meget... Det er fucking fedt. Det er så cool. Det er sjovt, synes jeg. Altså jeg der ikke ved hvad Dark RP er, eller Garry's Mod der. Dark RP er et map, hvor der er en by. Den server jeg spiller på, kan du købe biler i. Du kan vælge forskellige jobs, du kan bo i et hus og sådan noget. Og så kan du røve andre hus, og der er moneyprinter, og politi, og gangster, og alt det der gøjl der. Det er rigtig underholdende til sig selv. Jeg spiller også meget LOL for tiden. Eller ikke for tiden. Jeg spiller meget LOL sammen med en klassemæt Jannik, som jeg nok også kommer til at filme lidt med. I LOL-kampe og sådan noget der forskelligt. Og LOL-kampene, de kommer ikke til... Jeg regner med, at jeg kommer til at klippe i den, som at jeg filmer kun det spændende af det. Så for det der med, som sidder og spiller en 5-5, og I skal sidde og kigge på, sådan var en time, synes en time, 40 minutter. I skal bare sidde og kigge på ingenting. Det er også kedeligt for jer. Så har I brugt 40 minutter af jeres liv på ingenting. Så hvorfor så ikke hellere bruge 5 minutter på jeres liv til noget sjovt? Ja. Hakke. Du. Men jeg kommer ikke til at uploade videoer hver eneste dag. Det gider jeg simpelthen ikke. Fordi jeg har også et fritidsinteresse, eller... Jeg har også et liv udenfor. Som man kan sige sådan. Det er lidt mærkeligt, men ja. Hvor du grim gris. Nej, jeg gider ikke en knap. Lad nu være! Fuck nu af helvedes det! Fuck dig! Fik jeg kødet? Nej. Haha. Fik jeg. Hvorfor er du så ninja? Gris de ninja. De er så badass. Det var så fedt om natten, hvis nu blev det nat i Minecraft, og så grisen om sådan, der findes faktisk grismonster. Så en kylling. Tænk hvis nu en kylling om natten, så den bare blev fucking stor, og bare en mega monster, bare sige kukuk! Og bare gå bare stå alle ihjel på dens vej. Fuck, det kunne være fedt. Det kunne være så nice. Nå, jeg fandt lidt miner her, man. Okay, der var kul, jeg skal sige. Er den så dødssyg? Gå lige til at blive bange. Kan du sten? Bare nu 5. Sådan der. Kul! Bare smart kul. Jeg tror det skal blive nattet igen. Jeg tænker bare, fuck man, jeg er jo lige startet, mand. Easy. Der kommer også... Jeg ved ikke hvor mange episoder jeg laver i Minecraft, men det er jo ikke kun Minecraft, jeg vil filme igen. Nogle gange kan gå på dage, før der kommer en episode 2 eller sådan noget der. Det finder vi ud af. Det er også lige meget, hvis nu kommer i morgen eller fanden det. Det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Spiller bare alligevel. Fuck, der er jo ved at blive nat. Det er noget pis. Hak nu for helvede! Fuck mit liv.
Jeg gemmer hernede i net. Så har jeg kraftigt gerne taget den med. Grav nu ind! Sådan der. Skulle det ikke til med jord? Duk. Ja, det skulle da meget hyggeligt. Bare lidt noget nærkenseng. Jeg vil have en seng. Hvad nu? Nej, for helvede. Jo, jeg skulle lave en stik. Sådan der. Så skal jeg lige have en... Hvad nu hedder det? Hakke. En ovn. Og... Fakkel. Lys. Men jeg giver så ikke bruge sådan en fucking lortehul. Det magter jeg ikke. Jeg skal varme noget kød. Jeg kan også lige lave en chest. Double chest. Så det er faktisk lige meget egentlig på en måde. Men så har jeg i hvert fald den. Så jeg vil lige hakke lidt længere ned her. Så jeg kan få lidt mere sten. Hakke. Spuled. Okay, det er 5 akavet det her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om. Jeg har simpelthen ikke noget nyt. Der er ikke sket noget som helst nyt i mit liv. Overhovedet, på nogen punkter. Nok det mest spændende, der skete i dag, det var nok, at jeg fik fri. Men det var ikke fordi det er spændende, for det får jeg hver dag. Ja. Jeg har et kedeligt liv. Hvis jeg nu lige hurtigt skal slå det fast. Fuck, mand. Sådan der. Vi ser sådan en fakkel der. En nederkop der. Lort. Fuck, hvor du grim. Fuck, hvor du grim. Ha, ned. Lad nu være, du er grim. Du lugter. Så jeg kommer op, den fede narrøv, mand. Skal du dø, eller hvad? Skal jeg komme ned til dig, eller hvad? Tør jeg næsten ikke. Nå. Ah! Lys. Nå. Det ser meget spændende ud. Så kommer creeper nu, jeg begynder at græde. Jeg kan ikke se en skid, mand. Kom lige med en fucking fakkel. Lol, hvor kom 3 jern. Der er en fakkel. Chok, mand. Løbe. Nej, ikke der, den der.
skeletter. Hader monstre, hader zombier, hader alt der findes. Og især creeper, de er der bare træls. Især når du laver den der stealth mode. Nå. Ja, jeg tror jeg vil til at runde af nu, fordi som sagt, jeg vil ikke lade mine episoder så lange, maks et kvarter, og der er vist gået over et kvarter nu, tror jeg. I hvert fald, ja, det var sgu hyggeligt nok at filme lidt og sådan noget. Så jeg håber, at I vil se min video, og subscribe og like den og kommentere og sådan noget der. Ja, vi ses jo på et andet tidspunkt, hvor jeg laver en ny video. Moin!